I Kirkens Korshær mener vi, at Danmark bør have en fattigdomslov. Lad mig forklare dig, hvorfor. Hver eneste dag møder vi børn og voksne, som ikke har råd til det basale. Nok mad, varmt tøj, medicin, et ordentligt sted at bo og et aktivt socialt liv. I vores øjne er det uacceptabelt. For alle mennesker har ret til et liv uden basale afsavn. Som land har vi, med vores tilslutning til verdensmålene, lovet at halvere andelen af fattige i Danmark inden 2030. Desværre er vi meget langt fra at indfri det mål. Det skal der laves om på. Derfor foreslår vi en lov, som skal forpligte politikerne til at bekæmpe fattigdom. Vi kalder den en fattigdomslov. Først og fremmest skal loven gøre målet om at halvere andelen af fattige i Danmark til en bindende del af dansk lovgivning. For at sikre handling bag ordene, skal fattigdomsloven forpligte enhver regering til at fremlægge et program for fattigdomsbekæmpelse. Endelig skal der nedsættes et fattigdomsråd, som årligt skal vurdere, om den politiske indsats på området er tilstrækkelig. Med sådan en fattigdomslov håber vi at samle alle, uanset politisk overbevisning, om at bekæmpe fattigdom i Danmark. For helt ærligt, det er det rigtige at gøre. I et land, hvor nogen har alt, skal ingen mangle det basale.